Det første bevis, vi vil lave, det er beviset for sinusrelationen til stumvinkel trekant. Og det er det, som vi her i klassen kalder det alternative bevis. Først så starter vi med lige at skrive sætningen op. Sætningen er, at a, lille a, altså siden af, divideret med sinus til vinklen a, er lige med b, divideret med sinus til vinkel b, er lige med c, divideret med sinus til vinkel c. Forholdet er konstant, og vi kunne sådan set også have byttet op på det, så det havde været sinus til a, divideret med a, divideret med sinus til b, eller b osv. Okay. For at forstå det her bevis, så skal vi lige forstå noget først. Og det er, at hvis vi tegner enhedssækken, og vi laver en vinkel, den kalder vi V. Den kunne også hedde Karsten eller Sofie eller noget andet, men den her vinkel, den kalder vi V. Så laver vi 180 grader minus vinkel V. Det vil sige, at vi går hele vejen herover, og så minuser vi med vinkel V, som så er her. Så det er cirka her. I teorien er det jo selvfølgelig lige præcis der. Så 180 grader minus V, det hedder de her stykker, eller den her vinkel. Det vi nu vil finde ud af, det er, hvad er sinus til V i forhold til sinus til 180 grader minus V. Og det vi så finder ud af, det er, at sinus til V, og hvis nu den her havde været perfekt, så var den også det her, det er det samme som sinus til 180 grader minus V. Så det skriver vi lige her. At sinus til V, eller C, eller Karsten på den sags skyld, er lige med sinus til 180 grader minus V. Jeg tror, du skal gøre det med computer. Super. Okay. Så tegner vi vores stumvinklede trekant. Og vi navngiver den. Vi navngiver siderne. Okay. Og så laver vi en højde. Og normalt, når man har en højde, så skal den stå vinkelret på modstående side fra, altså skal den gå fra vinklen og vinkelret på modstående side. Det kan man ikke, fordi trekanten er stumvinklet, så nu står den vinkelret på grundlinjen i stedet for, så har vi bare tegnet den ude for trekanten. Godt, den her den kan jeg høre. Det vi gør nu, det er, at vi bruger sinus til at finde et udtryk for højden. Først i den store, vi har fået to retvinkeltrekanter. Først i den store retvinkeltrekant, og så i den lille retvinkeltrekant. Meget mere til det, som man gør, når man laver kosinusrelationen. Så det vi finder ud af, det er, at sinus til A, det er det samme, og det ved vi, fordi vores sætning hedder, at det er det samme som modstående katete, det ved vi på hypotenusen. Så sinus til A, det er den modstående katete, det vil sige H, divideret med hypotenusen, det vil sige C. Godt. Så isolerer vi H, og får, at H er lige med sinus til A gange C. Så gør vi det samme i den lille trekant, hvor vi får, at sinus til den her vinkel, og det ved vi jo fra før, at den her vinkel, den hedder 180 grader minus V, eller minus C, som den hedder i det her tilfælde. Altså det her stykke, minus det her stykke, det bliver det her stykke. Så det er sinus til 180 grader minus det her stykke, som er C. Det er det samme som modstående katete, det er altså igen H, divideret med hypotenusen, som i det her tilfælde hedder A. Og det isolerer vi lige, så vi får, at H er det samme som sinus til 180 minus C gange A. Så sætter vi de to lige med hinanden. Vi har H er lige med sinus til A gange C. Er lige med sinus til 180 minus V gange med A. Og så for at nå frem til, vi vil så gerne have, at det vi når frem til her, det er A, det ved sinus til A er lige med C, det med sinus til C. For at nå frem til det, så starter vi med at isolere C.
så inkluderer vi A divideret med sinus til A. Jeg bliver ved med at skrive minus V. Der skal selvfølgelig stå minus C. Men det er egentlig her en dag minus C. Sinus 280 minus C er lige med A divideret med sinus til A. Godt! Og det aller sidste, vi mangler at gøre, det er faktisk, egentlig så er vi princippet færdige nu, men vi skal bare lige vide, at det her udtryk, det startede vi jo med at finde ud af, det er det samme som sinus til V, eller i vores tilfælde, sinus til C. Så vi når faktisk frem til, at C divideret med sinus til C er det samme som A divideret med sinus til A. Havde vi skulle finde ud af noget med B eller noget, så havde vi selvfølgelig kaldt vores trekant noget andet. Super! Sætningen er bevist.